Ja, hej. Jeg vil godt bestille en pizza med dild og filt, og en lille smule laks og chili. Tak. Det er ikke en pizzeria, det her. Så fættende løg. Wow! Abba! Hej, mormor. Du skal fandme ikke kalde mig for din mormor, din klamme lille hættemåge. Nu hører du fandme efter, din lille skænkefinger. Jeg kan godt fortælle dig en ting. Jeg er eddermame ved at trætte af dig, og jeg kunne godt tænke mig noget kaffe nu. Jeg er verdens højeste mand. Det kan godt være, at jeg er verdens højeste mand, men jeg er fandme dårlig til at lave kaffe. Jeg er den, der er smuttet herind. Hej, Robin. Aber grüß Gott. Hvor har du været hele dagen? Aber Betsy, eine Entschuldigung. Shh, Robin. Godt du kom. Jeg gider ikke passe på dit rovn længere. Fuck af. Har du haft en god dag, min lille ven? Tænk få mennesker, der er herinde. Det er fordi, jeg har spist dem. Dem alle sammen. Det var det heldigt, hun ikke også har spist dig, så. Aber scheiße, Johannes hier. Hej, fisser. Aber kleine Johan. Betty, smut for helvede. Jeg skal snakke med Robin. Okay, så smutter jeg. Ja. Så det... Aber Johan, willst du einen Hamburger? Robin, du bliver simpelthen nødt til at tage dig sammen. Jeg kan slet ikke forstå, hvad det er, du siger. Det er volapyk. Ja. Ja. Men jeg synes altså, du skal holde dig væk fra Betty. Hun er fandme irriterende og grim. Og dum. Ja. Men ja, mine tanker, de går altså ud til Flemme. Og til Lorenz. Ja. For helvede, Flemme, se hvor sortbrændt jeg er blevet. Du er blevet helt sort. Det ved jeg udmærket godt, Flemme. Det var dig, der sagde, at jeg skulle ligge i solen. Gid jeg var så sort. Lol, hvem er I? Hvorfor kommer I først nu? Hej, jeg hedder Ronja. Hej Ronja, navnet er Flemming. Bare kald mig Flemme. Who is your daddy? Flemme. Timme. Kimme. Ronja, Sonja, Cognac, Banjo, Bologna, Bål. Ronja, hvordan fandt I mig egentlig? Måske med fly? Eller med jetmotorcykel? Kan du ikke huske det? Vi brændte en mikrochip i dit hoved. Hvad? Er det derfor, jeg får flip hele tiden? Ja. Det kunne I ikke være bekendt. Chippen. Offen. Så putter jeg en hoved på ham. Forstår du? Robin. Landet, det ligger sådan her. Jeg har været sammen med Flemme, og nu har jeg hyret en hemmelig agent for at finde ham. En hemmelig agent? Nicht mere? Sammen? Nej, Robin. Vi er ikke sammen mere. Her har du din telefon. Hemmelig agent og Ronja, har I fundet Flemme? Nej, han er forsvundet.
Vi finder ham. Rolig. Hey. Hvor helvede har du været henne, Flemme? Jeg leder efter dig. Rolig, Lorenz, jeg har en plan. Og helvede går den plan ud på? Her har jeg $3. Du får $1. Og lad være med at bruge dem alle sammen på snold. Tak for det. Men hvad med de $2, du har tilbage? Købe laks. Laks? For helvede, Flemming, du skulle da hellere købe dig en båd. Så kan du sejle tilbage til Danmark og til jorden. Tag hjem. Ja, vi ses, Flemme.